Hvert år forsvinder 3.683.000 danskere. De fleste dukker dog op igen allerede efter få minutter. I denne udgave af En alvorlig sag har vi talt med en række danskere, som på forskellig vis er ramt af forsvinding. Jamen, altså Karina var der det ene øjeblik, ikke? Og så det næste øjeblik, så var hun væk. Og jamen, altså, der farer jo alle mulige tanker igennem hovedet på en, ikke? Altså, så... Vi kender det alle sammen. Det kan være en ægtefælle, naboens datter eller et andet familiemedlem. Det ene øjeblik er de der, det næste øjeblik er de væk, for så er der at dukke op igen. Antallet af forsvindinger har nået et omfang, hvor samfundet kan blive nødt til at foretage en prioritering. Har vi råd til og ressourcer til på længere sigt at acceptere et så enormt antal forsvindinger? Jeg hedder Torkild Abild, og det her er En alvorlig sag. Så er det jo, så går der omkring et par minutter eller sådan noget. Så finder jeg hende. Og så viser det sig, at så har hun været over i garagen for at hælde en kælk til ungerne. Så er man altså lettet. Historien tager sin begyndelse tilbage i 70'erne, hvor biologiske undersøgelser her i Klapstrup Sø viser, at saltindholdet i søen er unaturligt højt. Med søens daværende saltindhold skulle det ganske enkelt ikke være muligt for ferskvandsfisk at leve her. Alligevel trives både gedebrasen og elritsen. Myndighederne bestiller straks en rapport hos Søbiologisk Rapportskrivningsbureau i Skanderborg, et uafhængigt privat firma. En biolog, som dengang deltog i undersøgelsen af søen, fortæller. Du var involveret i biologiske undersøgelser af Klapstrup Sø for snart mange år siden. Kan du fortælle lidt om det? Ja, hvad vil du vide om det? Ja, der blev lavet en undersøgelse, så vidt jeg husker, af saltindholdet i søen. Er det ikke rigtigt? Det gjorde der jo. Og hvad nåede I frem til i den undersøgelse? Ja, det er jo... Der var jo mange forskellige detaljer i det, men ja, vi fik de resultater, som vi gik efter. Kan du huske noget om, hvad der egentlig blev af den rapport? Kom der noget ud af hele jeres projekt? Vi afleverede den jo efter, den var færdig. Og så hørte I ellers ikke mere om det? Nej. Kan det ikke godt virke lidt underligt på dig, at man bruger temmelig mange penge og ressourcer på at gennemføre sådan et stort målingsprojekt, og så kommer der i virkeligheden ingenting ud af det, eller i hvert fald ikke noget, som du kan huske efter de år? Det var jo dengang i slutningen af 70'erne. Det er jo lang tid siden. Sagen om saltindholdet i Klapstrup Sø fører til spørgsmål i Folketinget. Partiernes miljøpolitiske ordfører indkaldes, men hvorfor gedebrasen og elritsen trives trods det unaturligt høje saltindhold, det kan man ikke finde svar på. Vi befinder os i tiden umiddelbart før miljøsager bliver rigtig godt stof for politikerne, og den biologiske rapport om saltindholdet i Klapstrup Sø begraves. Når rapporten om saltindholdet i Klapstrup Sø aldrig kommer for en dag, skyldes det et enigt embedsmandssammensurium, som beslutter, at det er i almenvældets interesse, at offentligheden er uvidende om sandheden bag Thule-skandalen, dobbeltmordet på Peter Bangs Vej og saltindholdet i Klapstrup Sø. Dermed er der muligvis begået en grundlovsstridig handling. Vi ville gerne have talt med den daværende formand for embedsmandssammensuriet, som bor her i villaen bag mig, men han har ikke ønsket at tale med os. En alvorlig sag fortsætter efterforskningen. En rapport er begravet, og 2 gange nægtes vi aktindsigt i sagen. Havde vi fået færden af en sammensværgelse?
Og kan et samfund som det danske acceptere en rapportbegravelse og 2 aktindsigtsnægtelser i samme sag? For at finde svaret skal vi frem til 1982, hvor en hændelse på Nørre Amstrup Amtssygehus på ny bringer sundhedsmyndighederne i en pinlig situation. I sommeren 82 eksploderer ventelisterne på Nørre Amstrup Amtssygehus. Da støvet lægger sig, må en pinligt berørt amtsoverlæge konstatere, at Amstrup Grusgrav tilsyneladende er det bedste hospitalstilbud, man kan give borgerne i Amstrup Amt. Hvordan synes du selv, I taklede ventelisteproblemerne tilbage i 82? Jo, men nogen skulle jo tage de beslutninger. Og det kan da godt være, at man ikke bliver populær på at tage den slags beslutninger. Men vi kunne jo heller ikke bare sende patienterne hjem. Så tæller de jo ikke i vores belægningsstatistikker mere. Og så skærer politikerne i budgetterne. Så den beslutning, den skulle tages, og den tog jeg. Og det vil jeg også gøre den dag i dag. Igen bestilles en uvildig undersøgelse, denne gang af forholdene på Nørre Amstrup Amtssygehus. Hvordan kan det gå til, at borgere, der betaler hen ved 170% i skat i noget, der kaldes verdens bedste sundhedssystem, skal finde sig i at blive indlagt i en grusgrav? Denne mand var i begyndelsen af 80'erne økonomichef i Amstrup Amt. Han har indvilliget i at tale med en alvorlig sag mod at være sikret anonymitet. Havde du i din tid som kommunaldirektør samtidig en fornemmelse af, at pengene måske havnede i de forkerte lommer? Ja, det kan man vist roligt sige. Hvordan det? Jo, vi var jo alle sammen pissekorrupte. Igen havner sandheden altså på løgnens bål. Igen begraves den rapport, som kunne have ført til en kuglegravning af de tilsyneladende grundlovsstridige forhold i Amstrup Amt. Vi ville gerne have talt med de nuværende beslutningstagere i Amstrup Amt her i bygningen bag mig, men de har ikke ønsket at tale med os. Korruption, miljøsvindel og hemmelige dagsordner i sundhedssektoren. Alt sammen er det kun brikker af en mosaik i det puslespil, som 1,5 årti senere skal føre til, at Danmark sætter rekord i ressourcekrævende forsvindinger. En anden brik i puslespillet dukker op, da en alvorlig sag kommer i besiddelse af dokumenter, der redegør for de forretninger, som rederiet Skibia Partners i Svendborg op gennem 80'erne har foretaget med dette skib, coasteren Lille Ulla af Marstal. For hvem forsynede under borgerkrigen i det tidligere Hollandsk Kongo de stridende parter med våben? USA gik som så ofte før magthavernes ærne og leverede frit våben til diktatoren general Maremba. Men hvem leverede våben til oppositionen? Frihedsbevægelsen NUMCE, anført af den karismatiske studenterleder Hutsi Matsekuele. Her i en ganske almindelig villa på en ganske almindelig villavej i Svendborg træffer vi manden, som ifølge vores oplysninger er en af hovedmændene bag en af de største våbensmugling-skandaler i Danmark i flere uger. Han er rig, han er skibsreder, og han hedder Hermann Kettinge, bedre kendt som Richard Albue. Han har imod honorar indvilliget i at tale med en alvorlig sag. Hermann Kettinge, hvordan vil de betegne deres egne forretninger? Det er vel altid i forretninger. Jeg beskæftiger mig jo med mange forskellige ting. Skibsrederi, import, frimærkehandel. Altid er vel det nærmeste, man kan komme det. Der er jo ellers dem, der påstår, at de har skabt en formue ved våbensmugling til Afrika. Ja, man siger jo så meget, Arbil, man siger så meget, men det har ikke noget på sig. Jeg har aldrig været i Afrika. Så det er altså ikke rigtigt? Nej, det kender jeg slet ikke noget til. Men hvis jeg nu siger Lille Ulla af Marstal til dem, hvad siger de så? Lille Ulla i Marstal. Ulla fra Marstal. Vi havde jo en lille romance, men det ligger jo mange år tilbage. De Marstal-dagene, det er jo længe siden. Nej, ved I hvad, Arbil? Der er ikke noget at komme efter. Det hele er faret ind under gulvtæppet. Da holdet forlader skibsreder Kettinges villa,
sker der noget mærkeligt. En let påklædt, uhyggelig mand med et eksemplar af Weekendavisen i hånden holder øje med os, mens vi går ned ad vejen. Da vores kameramand begynder at filme, bliver manden bange og forsvinder. Ganske ligesom tusindvis af danskere hver dag. Forsvinder, for derefter at dukke op igen. En besynderlig, urentabel adfærd, som i stigende grad bliver et problem for magthaverne. Forsvindinger var ikke noget ukendt begreb i det tidligere DDR. I det gamle kommunistiske diktaturland forsvandt folk for et godt ord, og der var bestemt ingen garanti for, at de nogensinde dukkede op igen. Forsvindingerne i Danmark er af en anden kaliber. Her dukker hen ved 99,86% af de forsvundne op allerede efter få minutter. En markant forskel på forsvindinger i et demokrati og i et diktaturregime. Men måske har vi alligevel noget at lære af østtyskerne. På et hotel på Vesterbro i København møder vi en tidligere østtysk forsvindingsagent, som mod et mindre honorar gerne vil fortælle, hvordan den danske regering meget let kunne nedbringe det danske antal forsvindinger markant. War es normal, dass Leute in der DDR verschwanden? Ja, das war ganz normal. Bums waren die weg und wurden nie wieder gesehen. Aber sehen Sie heute eine Parallele zwischen Verschwindungen in Dänemark und totalitärer Gesellschaft? Ja, da ist eine Parallele. Ich will Ihnen das mal demonstrieren. Ja? Geben Sie mir mal Ihre Armbanduhr. Mein Armbanduhr? Ja. Hier. Danke. Schönes Stück. War teuer, was? Ja, das war ganz teuer. Mhm. Da vi senere vender tilbage for at hente uret, er det væk. Det er den tyske agent også, ligesom holdets ene minibus. Et simpelt tyveri, eller har den tyske agent på sofistikeret vis demonstreret en subtil pointe omkring forsvindingsproblematikken? Vi har henlagt sagen som almindelig tyveri. Ja, det er korrekt. I 1989 kommer så rapporten om de danske friluftsbade. Den sender chokbølger af chok gennem danske friluftskredse. Ikke færre end 48% af alle friluftsbade i Danmark er hårdt ramt af betontæring. Et problem, der når som helst kan få alvorlige følger for de badende. Havde man ikke godt 10 år forinden begravet og hemmeligholdt rapporten om saltindholdet i Klapstrup Sø, havde man måske været i stand til at forhindre, at hen ved halvdelen af landets friluftsbade nu må anses for uanvendelige og farlige. Det kan være svært at forstå, at vi i et samfund som det danske møder en stigende grad af hemmeligholdelse, sammensværgelse og undertrykkelse af kendsgerninger. Fra saltindholdet i landets søer til våbensmugling til Afrikas borgerkrigsplagede nationer til skandaler i sundhedssektoren. Det kan være svært at undslippe den konklusion, at der et eller andet sted må sidde nogen, som trækker i de tråde, som i det moderne samfund vokser sig sammen til et spind af løgne, eller i bedste fald uigennemskuelige halve sandheder. En af de mænd, som af og til nævnes, når talen falder på, hvem der i virkeligheden bestemmer i Danmark, er denne mand. Han er ikke kendt af den brede offentlighed. Han er ved første øjekast ikke i nogen regulær magtposition. Derimod sidder han i en perlerække af diskrete, men umådeligt indflydelsesrige bestyrelser. Han er en oplagt kandidat til rollen som Danmarks grå eminence. Manden er Dr. Jur, og han hedder Martin Ringtved. Udadtil er Martin Ringtved en af landets mest diskrete, mest respekterede advokater. Offentligheden ved kun lidt om ham. Han har aldrig inviteret den kulørte presse indenfor i pragtvillaen i Vedbæk. Hvad offentligheden ikke ved er, at Dr. Jur Martin Ringtved også er en spillernatur. Men hvor kommer han fra, denne indflydelsesrige Dr. Jur? Et besøg på Danmarks centrale kirkeregistratur viser, at han er af esbjergensisk fiskerslægt. Faderen, Roar Ringtved, giftede sig tidligt med Else Flinthorst, en af byens rigeste købmandsdøtre. Bedstefaren, Rasmus Ringtved,
var en navnkundig kaperskaptajn, som allerede i begyndelsen af århundredet kontrollerede den internationale kapershandel. Oldefar Ringtved drev en af Rømøs mest attraktive hjul- og stejlepladser i forrige århundrede. På mødernes side er slægten repræsenteret af det magtfulde pomeranske købmandsdynasti Flinthorst i 4 generationer. En alvorlig sag har som det første danske dokumentarmagasin fået et interview med Dr. Ringtved. Han tager imod på sit eksklusive kontor på en af Danmarks fineste erhvervsadresser, hvor vi straks spørger ham, om han er bekendt med betegnelsen en grå eminence. Ja, det er bestemt. Hvad dækker den betegnelse? Det kan vel bedst beskrives som embedsmanden, der sidder bag sin minister. Trækker i alle trådene. Hjernen bag hjernen. Vil de mene, at vi har sådan en grå eminence i Danmark? Ja, det har vi bestemt. Vi har mig. Igen er det som at slå i en dyne. Hvis ikke vi bliver mødt med direkte løgn eller fortielse, bliver vi spist af med store humpler repressiv tolerance. Langt fra de forsvundne danskere, saltindholdet i Klapstrup Sø, embedsmandssammensuriets hemmeligholdte rapporter og friluftsbadenes mørnede beton, opstår i midten af 80'ernes start et naturfænomen, som trænger de hjemlige begivenheder i baggrunden. På kornmarker i England, Australien og New Zealand ses de store cirkelformede figurer, hvor kornet på uforklarlig vis er lagt ned. Det danske forsvarscenter for mystiske kornhændelser må hente hjælp fra amerikanske kolleger. Den amerikanske naturvidenskabsmand Jeff Baumgartner er ikke en hvem som helst. Han har i mange år arbejdet for NASA, og hans kendskab til paranormale fænomener har vundet verdensry. Han er en af dem, der mener, at vi i løbet af få år vil være nødt til at revidere vores opfattelse af, hvad paranormale kræfter er. Korncirklerne er hans første introduktion til problematikken om de over 3,5 millioner danskere, der hvert år forsvinder. Mr. Baumgartner, could you tell us about the it's really when you get right down to it, should someone use their mind to bend a fork in the privacy of their own home, what are they? They're a moron. They're an idiot. If the same person uses their mind to bend a fork on national television, they assume heroic proportions. They're a hero, they're the one. They're the man, they're the thing. What's the difference? Well, the difference is exactly what you make of it. If you sink an object into water and it doesn't come back inside of 10 minutes, well, there's a pretty good chance that it's not coming back at all. And believe me, when I say so with experience. What does it mean when somebody or something is lost? Well, I think it's important to remember that all things can be lost. All things can disappear. You can lose a bet. You can lose your car keys. You can lose your virginity. You can lose your mind. And the interesting part about it is that all of these things are very tightly woven together. So, for example, you could lose a bet where you lose your car, thereby losing your car keys, thereby preventing you from making the date you have that evening and losing your virginity, forcing you in the end maybe to lose your own mind. And you could also lose your integrity? Integrity? I don't think there's ever a realistic chance that I could lose my integrity. But the crop circles, who made the crop circles? Pardon me? Who made the crop circles? The crop circles. Who made the crop circles? Extraterrestrials, of course. Who else would make crop circles? Really? Med Baumgartners akausale selvfølgelighedsteori begynder der at ske noget. Teorien er et gennembrud for ideen om, at intet nogensinde for alvor er væk. Det befinder sig bare et andet sted, end der, hvor man tror, det er. I løbet af få uger begynder et stormløb på centraladministrationens mest hemmelige gemmer. Nu skal de frem, rapporterne om saltindhold, ventelister og magtmisbrug i det danske demokrati. Stormen begynder at blæse op en dag i september i firmaet Gnavox. Klokken er 14.45, dagen er den 14. september. Ruteflyveren fra London er netop landet.
Diskret ledsages revisorerne fra Jarløv, Barfod og Holm gennem lufthavnens VIP-område ud til den ventende bil. 3:30 er revisorerne dybt inde i regnskaberne, og 17 begynder lavinen at rulle. Den første fejl i kassekladen er fundet. Over hele verden knirker det økonomiske system med en foruroligende insisterende lyd. De Forenede Staters præsident aflyser sin specialundervisning for at forsøge at lægge låg på den spændte situation. Den russiske præsident må for en stund lægge folkemordet i Tjetjenien fra sig. Rusland, en kolos på lerfødder, er truet. Verden holder vejret. Tiden står stille. Men også det øjeblik går. Tiden står rent faktisk ikke stille. Den går, men den går langsomt, især for bestyrelsen i firmaet Gnavox. Vi ville gerne have talt med folkene her i bygningen bag mig, men de har ikke ønsket at tale med os. Men i Skævinge går en mand i sin have. Han er glad. Det, der i nogle minutter truede med at udvikle sig til en forsvinding, viste sig at være et spørgsmål om, at hans kone var gået over for at hente en kælk i garagen. Carina, hvad er klokken? En alvorlig sag er slut for denne gang, og som altid er der spørgsmål, der ikke helt vil forsvinde. Eksisterer der en sammenhæng mellem de australske korncirkler og betontrætheden i de danske friluftsbade? Hvordan kunne en banal regnefejl i firmaet Gnavox udløse en global verdenskrise? Og hvem var manden, vi traf i Hermann Kettinges have? Det ved vi ikke, og vi får næppe svaret nogensinde. Jeg hedder Thorkild Abild, og du har set en alvorlig sag. Der er mere magasinprogram her på kanalen om et øjeblik, hvor vi blænder op for Elfenbensakvariet, hvor Erik Oberammergård og Palle Umanak blandt andet viser dig, hvordan du bygger din egen tyrolerudstue af mosegrise fra haven. Se med om et øjeblik.